Sådan, var det godt? Niels, I møder i morgen Israel i VM-kvalifikationen. Kan du prøve at sige lidt om, hvad det er for en kamp, der venter? Jamen, det bliver forhåbentlig en meget velspillet kamp. Man må sige, at de har gjort sig umage med græstæppet. Det er en fantastisk bane, vi skal spille på. Og spillerne på begge hold er boldspillende spillere, som har deres force i at have bolden. Og det kan godt blive en rigtig god kamp at se. Og hvad er det, I vil have fokus på i kampen i morgen? Jamen, det er lige præcis det ord, du bruger. Det er, at vi skal holde fokus, og vi skal holde fokus hele vejen igennem alle de små situationer i kampen. Og på den måde få overtaget, og forhåbentlig også få gjort tingene helt færdige, så vi også får scoret de mål, vi skal bruge. Der er stadig en teoretisk, meget teoretisk mulighed for, at hvis vi bliver nummer to, at vi kan komme i playoff. Det er jo ikke matematisk umuligt, og derfor skal vi simpelthen blive nummer to i den her gruppe. Og det kræver, at vi vinder her, og det er pigerne også indstillet på. Så det er et hold, som jeg mener, at vi skal kunne slå, og det er et hold, som vi skal kunne slå, når vi præsterer det, vi kan. Det er derfor, jeg også mener, at vi skal fokusere på vores eget spil, og vi skal fokusere på at være fokuseret og være koncentreret og spille op til vores bedste, fordi så tager vi også en sejr med hjem. Og hvad er det for nogle elementer i jeres spil, I skal være fokuseret på? Jamen forhåbentligvis skal vi have en rigtig meget boldovertag. Det vil sige, at vi skal få gang i vores spil. Vi skal spille hurtigt rundt om dem, og så skal vi være koncentreret i vores indlæg blandt andet, fordi jeg kunne forestille mig, at vi kan komme rundt på kanten nogle gange og få scoret mål den vej måske. Hvordan tror du, kampen kommer til at gå? Vi vinder. Vi vil vinde!